Det ser godt ud, Billudak. Hvad er det, synes jeg? Det er bare for at gøre mig glad. Hvad siger du? Eller er det bare for at gøre mig glad? Hvad mener du? Synes du, det er flot? Hvad mener du? Hej. Hej. Nu er Morten i gang. Skal vi danse noget mere, eller hvad? Ja, vi danser med meget. Skal vi danse noget mere? Nej, ikke. Hvorfor ikke? Hans? Ja. Det er meget. Det rører lige til nøje med det her. Hans vil ikke danse. Nej, jeg vil ikke danse. Jeg kører hjem. Ja, det vi ser her. Hej Joachim. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Nu er det jul, og nu er det jul igen. Det er meget lige til påske. Kan du ikke? Ej, det gør jeg da. Det er jo også rigtigt. Jul i vore hjerter. Okay. Tak, far. Nå, du går rundt og optager det. Ja, det er for mig en gang. Nej, hvor er du sød. Du er smuk. Ja, det er Østergaard, der gør det i skjul, men det gør jeg ikke. Jeg gør det for fuld. Nej, Østergaard. Hej, Østergaard. Hva? Du filmer i det skjulte. Hej, Østergaard. Hej. Så ser du godt ud. Jeg lover, han skal nok komme ud i vores hemmelige forum. Det er det også der, du har smidt. Add photos.